Godmorgen alle sammen og velkommen til min video. I dag der er det onsdag den 13. oktober 2021, og i dag der skal jeg vlogge. Det bliver en mega hyggelig dag. Jeg skal både følge min lillebror Storm til håndbold. Der kommer faktisk også en vinduespusser her om en time, der skal pusse mine vinduer, for det trænger de virkelig meget til. Og så skal jeg have total date night med Silla og Angel. Vi har nemlig fået sådan nogle gratis biografbilletter, fordi at vi var statister på en DR Ultra-serie, der hedder En for holdet. Men ja, vi fik sådan nogle gratis biografbilletter for som havde været med der en af dagene. Og dem skal vi så bruge nu. Så vi skal hele vejen til Lyngby for at tage biografen, fordi det var sådan, de havde nogle luksussæder deroppe. Og jeg har min fars bil lige pt, fordi han er i USA. Så ja, det bliver bare en mega luksusdag, og solen skinner. Som I kan se, er der dejlig blå himmel. Men den her video, den er altså også i samarbejde med Nøye. Og Nøye Skincare, det er ligesom det her danske skincare brand, som jeg er teamet op med, fordi at jeg skulle prøve deres produkter. Måske kan nogle af jer huske det her Instagram billede, som jeg lagde op, hvor jeg ligesom viste min hud. Også min hud, dengang jeg havde akne, og det var allerslemmest. Men der skrev jeg ligesom, at jeg var startet på det her samarbejde med Nøye, og at jeg de næste 30 dage ville bruge deres hudprodukter både morgen og aften. Så det har jeg så gjort, og jeg synes lige, vi skal hoppe ud på badeværelset, fordi jeg faktisk ikke renset min hud her til morgen. Nu er jeg lige hoppet ud på mit badeværelse, og jeg tænkte lige, at jeg kunne vise de produkter, som jeg faktisk har modtaget. Det er sådan, at inden du ligesom køber nogle hudprodukter inde på Nøye, så tager du deres hudtest. Og der svarer du på alle mulige spørgsmål omkring din hud og din livsstil, og hvilke hudproblemer du ligesom døjer med. Og så får du altså customized dine egne hudprodukter. Og jeg har lige taget fat i face cleanser her, og som I kan se, så er det seje, at der står made for Louise. Så dit navn kommer også til at stå på dine produkter, hvilket jeg også bare synes er virkelig sådan troværdigt og fedt, at de sådan producerer det til en. Det, som jeg også synes er smart, det er, at man kan for eksempel vælge, hvilken texture man synes sådan er fedest. Og jeg har altså valgt jelly, fordi det er sådan, jeg ligesom foretrækker min face cleanser. Men man kan også vælge skum og alle mulige andre, men det viser jeg lige lidt senere. Så det, som jeg har modtaget, det er face cleanser. Så har jeg modtaget deres face cream, deres face sunscreen, fordi det er faktisk mega vigtigt at bruge solcreme i ansigtet. Og selv på regnværsdage, der kan der komme sådan nogle UV-stråler ned og ja. Og sidst men ikke mindst deres body and hand cream, som jeg både bruger som body lotion, men også sådan, hvis mine hænder er mega tørre. Og alle de her produkter, de er altså 100% veganske, og der er hverken parfume eller farve i. Noget af det, som jeg i hvert fald også lagde mærke til, da jeg begyndte at bruge de her, det var, at konsistensen på produkterne var så blød. Det var som om, de var sådan virkelig lavet til dig. Og det siger jeg altså ikke bare, det mener jeg faktisk. Nu kan I se den texture, som jeg har valgt. Det er den her sådan jelly. Og senere i videoen, der viser jeg altså også før og efter resultater. Fordi der forklarer jeg ligesom, hvad jeg synes, de her produkter har gjort for mig på de her 30 dage. Så er man helt. Så tager jeg lige deres face cream. Og når min face moisturizer lige sådan er sivet lidt ind, eller hvad man siger, så tager jeg lige også noget face sun cream, fordi at det har jeg jo fundet ud af faktisk er meget vigtigt. Og jeg smører ens hud efter, ikke? Den er så blød elastisk, og den er bare sådan klar til at få lagt makeup. Så nu vil jeg lige børste mine tænder, og så vil jeg faktisk bare hoppe ind på mit makeupbord, så jeg kan blive klar til dagen. Nu ligner man jo helt et menneske igen. Jeg har lige lagt min hverdagsmakeup, og jeg lover jer, at der kommer en makeup tutorial på det her. Og det bliver faktisk en mega fed video, fordi det bliver sådan en makeup tutorial 5 minutter, 10 minutter, 15 minutter. Hvor man sådan bygger på. Det skal nok komme, jeg skal bare lige have det planlagt med resten af mine videoer, som allerede er planlagt. Men i hvert fald, klokken den er faktisk 12:30, og ham vinduespusseren, han ringede lige til mig og spurgte, om han kunne komme lidt tidligere, så det sagde jeg bare ja til. Outfit, Nike sneakers, jakke fra Naked, taske fra Naked, og de her mega flotte bukser fra Vinterbys. Der var lige nogen, der spurgte om billedet. Det er faktisk ret sjældent, at det sker nu om dage. Nå, men jeg går lige her faktisk. Christiansborg. Jeg skal hen til bilen, som jeg har parkeret lidt længere væk, fordi at så kostede det slet ikke lige så meget, som hvis jeg parkerede ind i røde zone. Jeg blev lige lidt stresset til sidst, fordi som sagt, så havde jeg en vinduespusser, og det var faktisk en af mine følgere. Jeg tror, hun hedder Selma. Jeg havde jo spurgt, om der var nogen, der kendte en vinduespusser, som ikke kostede det hvide øjnene. Og så sagde hun, at hendes storebror godt kunne, så ja. Men det tog lige lidt længere tid, end jeg lige havde forventet. Free Palestine. Nå, men i hvert fald så skud ud til Selma. Ja, så nu er jeg bare på vej hen til bilen. Den holder parkeret hernede. Nå, jeg er faktisk lidt forsinket, fordi som sagt, så skal min lillebror Storm til håndbold, og han skal hjem fra fritidshjem kl. 15, og klokken den er 15:15. Så jeg kører til Valby nu. Ej, den er 15 om 6 minutter. Valby skole. 22 minutter. Okay, så er der 17 år. Der holder en Tesla bag mig. Og det er jo ligesom, der sidder lige med. Jeg gider ikke høre det der. Jeg vil gerne høre P3.
der. Så kører vi. Så, nu er jeg kommet til parkeringskælderen her, hvor vi bor. Og jeg svarer, Storm, han ringede til mig 5 gange. Altså, jeg er kun et kvarter for sent, men han ringede til mig lige i det sekund, klokken blev 15. Så nu skal jeg bare op til de der små rollinger. Ja. Onsdagsis. Nå, hej. Du ringede til mig præcis, da klokken blev 15. Havde du ventet? Ja. Ventede du på, at klokken slog 15, og så ringede du til mig? Ja. Nå, det er ret sødt. Men mor vil... Hvad har mor sagt? Men du skal til håndbold. Vi finder lige ud af det. Hvor er jeg på onsdagsslik? Der er ikke noget, der hedder onsdagsslik. Der var kun noget, der hedder lørdagsslik. Der er ikke noget, der hedder onsdagsslik. Har det været en god skoledag? Ja. Har du husket din, du skulle huske et eller andet, din brikke? Ja, jeg skulle huske min sko. Din sko? Den har jeg med. Godt. Okay, jeg skal spørge om noget. I har de samme trøjer på som sidste video. Ja. Okay, har I set den? Nej, blå. Det er blå. Lørdag en fælde. Det hedder, det er mere blå. Okay, men jeg skal spørge om noget. Hvorfor spiser I vingummi? Jeg skal spørge om noget. Har I set videoen? Ja. Hvad synes I om den? God. Ved I godt? Fjollet er god. Ja, ved I godt, hvor mange der elsker det? Det der, når jeg sagde, jeg kunne godt se, at du zoomede ind på mit ansigt. De synes, I er så søde og sjove. Ja, jeg har set det nede i kommentarerne. Ja, ved I godt, de der jelly beans med forskellige smag. Mm. Vil I gerne lave sådan en challenge på min kanal, hvor vi skal spise de der jelly beans? Mm. Okay, så sig til folk, at de skal gå ned i kommentaren og skrive jelly belly, hvis de gerne vil have det. Okay. Gå ned i kommentaren og skrive jelly belly, hvis I gerne vil have det. Så laver jeg en bean boozle challenge med dem, for de har ikke snakket om andet, siden de fandt ud af, at det fandtes. Victor, skal du egentlig med til håndbold, hvis mor ikke kommer hjem? Nej, kommer mor hjem? Hun kommer hjem kl. 4. Nej, hvornår har du egentlig købt den? Købt hvad? Købt de der jelly beans. Jeg har ikke købt det endnu, jeg skulle lige vide, om I ville være med. Men jeg kan gå hjem og købe dem. Så kan I komme hjem til mig i dag, og så kan vi lave det. Hvorfor spiser I de der? Har I fået lov? Nej. Må vi? Nej, jeg synes, nu har jeg ikke fået nok. Jeg har spist 2 stykker. På med film. Jamen, hvad har I lavet i skolen i dag? Alt. Du har haft idræt, det er dit yndlingsfag, Victor. Har du ikke haft idræt? Jo. Jeg har haft dumme test. Ja. Har du haft håndværk og design? Nej, men det får jeg bare efter jul. Efter jul? Ja. Men ja. Har du det ikke engang endnu? Nej. Hvordan kan det så være dit yndlingsfag? Det må være, at jeg ved godt, Victor. Victor! Det er ikke sjovt, det der. Stop. Det er på grund af, at jeg så nogle andre have det, og det så rigtig sjovt. Nå, så derfor er det dit yndlingsfag. Ja! Hvorfor er det, I skal sidde sådan her? Det er Victor. Jeg får dansk. Jeg er meget matematik. Victor, hvad laver du under bordet? Det er Storm, der skubber mig hernede. Nu er Storm kommet i håndboldtøjet, og vi er på vej ned til videoen, fordi at vi skal til håndbold. Må vi lige se dit outfit? Håndbolddreng. Nu er vi inde i bilen. Har du pauset? Nej, den kører. Road trip med Stumse og Louise. Vi skal til Frederiksberghallen. Hvad? Vi kommer til at ramme dig. Så vi ses, når vi er fremme. Ja. Hvad er der? Så vi er ankommet. Vil du sige, at vi er ankommet? Vi er ankommet. Hvad laver du? Jeg er til håndbold. Mm. Er det hårdt? Lidt. Lidt. Og nu skal jeg ind igen. Kom, du skal lave status. Hvad er det? Det er lige nu, der... Lige nu, så er det, at vi er på vej hen til bilen. Og du har været til træning? Ja. Var det en sjov træning? Ja. Du er en lillebror! Ja, og det ved jeg godt. Ja, det ved jeg godt. Og nu er vi i gang... Eller, nej, vi er ikke i gang, men vi er i bilen. Så nu skal vi køre, og så siger jeg bare, at vi ses om 7 minutter, måske. Ja. Nemlig. Farvel, og nu er vi i elevatoren, og nu skal vi lige om lidt ud. Farvel, blokken. Yes.
en lortesituation. Fuck, der kommer en bil der. 8 punkts vending. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre nu. Jeg er kørt hen til Sille, og Sille hun har lige fået kørekort, så hun vil gerne køre bilen. Så det er jo helt. Men jeg kom til at køre op ad en ensrettet vej. Man skulle tro, at det var mig, der havde haft kørekort i 8 år, og ikke dig. Så nu skal vi sådan vende den her bil på en meget smal vej, fordi vi kan ikke køre videre op der. Den er faktisk ensrettet. Og du kan finde ud af det. Så kører vi. Yeah. Status er, at vi skal til Farum, fordi at vi skal til Farum. Angel er i Farum. Sige, det film starter om en halv time. Så vi skal til Farum, vi skal hente Angel, og så skal vi til Løben. Fjern dig, dit svin! Død! Ja, ja, Løben! Ja, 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 ja! Okay. Jelly Angelo. Hvordan jeg bare blev ved i 3 år. Hey! Ude at køre med de skøre! Jeg er faktisk fucking bange. Sille. Okay, skal jeg lige ringe til Angel og sige, what's up? Nej, vent lige. Du skal lige guide mig lidt ud af det her kurs. Slap ikke, som om jeg kan køre der 300 gange. Du kører frem uden at dreje. Her, ikke? Jo. Eller sådan noget der? Jo, cirka der. Fordi så giver du plads til, at de der kan dreje, og at bilerne kan køre lige ud. Nej, det er det, jeg venter. Fordi jeg kan ikke se en fucking tid. Hvis der ikke er dytter, så bliver jeg fucking sur. Jeg har intet udsyn. Til den er gul. Hvad dyt? Selvfølgelig, jeg vidste, der var en, der skulle dyt. Ja, det er der altid. Så jeg kan travlt. What you don't understand is I catch a grenade for you. Hvad er jeg? Er jeg fjerde? But you won't do the same if my body was on fire. But darling, that's a catch a grenade for you. Oh. Kamusta ka babayan? Bayang magiliw, pero laksin alam. Sa ngayon, pupunta kami sa cinema. Vi er på vej mod biografen, og vi skal se Margrethe den Første. Ja, det gad jeg faktisk ikke. Ej, jeg foretrækker faktisk mere James Bond, men okay, færdig nok. Men snart danske, faktisk min første gang at køre med hende. Og Louise Schombo med. Der står vi frem 18:43, og filmen starter 18:30, så det er jo... Okay, syv, okay. Okay, jeg har aldrig været noget lignende, og jeg ved ikke, hvorfor vi er endt ude i Lyngby, men vi har fandt, det er en stor vejarbejde-zone, og så kom vi endelig ned i en p-kælder, og så kom vi op, var midt i et storcenter, så kunne vi ikke finde ud af storcenteret, så kom vi ud. Nu står vi jo på vejen, nu ved vi ikke, hvor at biografen er. Jeg får lidt 2016 vibes af, at vi er et eller andet random sted, og det er mørkt. Klokken er 18:58, og filmen starter 18:30. Det er for meget, det her. Ja, vi skal ind her. To timer efter. Færdig med filmen. Det er Lumbo. Det er den nederste, vi skal. Eller hvad? Vil du på lageret eller hvad? Hvor skulle hun heller ikke være? Pia, hvad synes I om filmen? Jeg synes, den var rigtig god. Ja. Jeg var meget overrasket på... Hvorfor gider den ikke? Lad være med at sige, at vi nu har fanget her. Det kan slet ikke være. Hvordan kommer man så ned? Vi spørger om den mand. Kom. Hvad er klokken? Fuck, jeg er træt. 23, og nu har vi ramt Valby. Hvad er I fokuseret? Vi er ved Silles bogfald nu, og jeg skal faktisk bare tage toget hjem. Så ved man, man går meget på på dækker. Jeg går sådan her. Sagde hun det? Ja. Nå. Farvel. Farvel. Okay, så om 6 minutter, så er klokken midnat, og jeg skal seriøst bare ind i min seng og ligge. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har været så træt i dag. Men jeg er i hvert fald bare i gang med at fjerne min makeup. Og så ses vi ellers bare lige i morgen. Godnat. Men ses igen om 2 sekunder. And by the way, jeg bruger selvfølgelig mine nøgleprodukter. Jeg har lige vasket mit ansigt, og jeg har lige påført denne. It's a new day. Så ja, i dag er det torsdag den 14. oktober, og nu er det altså tid til, at vi skal se på mine resultater af mine nøje hudprodukter. Jeg har jo nemlig brugt de her nøje skincare-produkter i 30 dage nu. Men jeg vil egentlig bare lige tage den her hudtest sammen med jer, så vi kan se, hvordan det egentlig fungerer.
Så det første, I ligesom skal gøre, det er, at I skal gå ind på Noyes hjemmeside, og der vil altså være et link nede i beskrivelseboksen direkte til hjemmesiden. Men der trykker jeg altså bare på start hudtest, og der får I ligesom de her forskellige spørgsmål, og jeg tager den her hudtest til mig selv. Så skriver man sit navn, og så svarer man på, hvad man helst vil have, at hudplejen skal hjælpe en med. Og jeg siger så, lindre mine hudproblemer. Jeg er født i år 2002. Kvinde. Nej, jeg har ikke nogen allergier. Hvordan vil du beskrive din hudtone? Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg skrev. Lys hud. Og jeg ønsker til ansigtet. Ja, og alle de her fokusområder, det er jo noget, som hudpleje ligesom kan hjælpe på. Så kan man så uploade et billede af ens hud, og det gjorde jeg faktisk også. Man kan også bare vælge at springe over, hvis det er. Og så svarer man så på alle de her, er din hud præget af sorte hudorme? Og så i hvor høj grad det er, er din hud præget af hvide hudorme? Det har jeg. Jeg har virkelig dybliggende akne, og det slikker bare ind under hudoverfladen. Man kan godt mærke det, når man kører sin hånd over min kind, for eksempel. Og når du er færdig med at svare på alt det her omkring din hud og din livsstil, så skal man skrive sit fornavn og efternavn. Så er de altså bare klar. Der står perfekt. Nu er vi klar til at matche dig med de produkter, der er mest effektive for din hud. Og så kommer de her produkter op, og det er altså også de produkter, som jeg har. Den her hudtest, den gør altså også sådan, så de her produkter, de altså bliver tilpasset dig og din hud og dine behov. Og det synes jeg personligt bare er mega smart, fordi at alle kan lave hudplejeprodukter, men det er bare ikke alle hudplejeprodukter, der fungerer for alle. Så der er altså nogle eksperter på det her område, der ved lige præcis, hvilke ingredienser, der skal i de her hudprodukter, for at hjælpe dig og dine hudproblemer. Det kan også godt være, at du slet ikke har hudproblemer, men måske bare gerne vil have nogle hudprodukter til at rense dit ansigt, som ikke lige pludselig gør, at du slår ud eller et eller andet. Nøje, de har altså også den her hudforbedringsgaranti, og det går altså ud på, at hvis du ikke har oplevet resultater efter 30-60 dage, så kan du altså få den her hudforbedringsgaranti, som ligesom gør, at du kan få en helt ny formular, og det er selvfølgelig på deres regning. Du kan altså snilt gå ind og investere i de her produkter, og i den her anledning, så har jeg altså også en rabatkode til alle jer, som godt kunne tænke jer at prøve de her nøje produkter. I kan enten gå ned via mit link, så vil min rabatkode allerede være en del af jeres ordre. Og hvis I ikke går via mit link, så kan I altså bruge min rabatkode LouiseXNøje. Og min rabatkode, den vil altså give gratis fragt på alle ordre. Så ja, nu synes jeg faktisk bare, at vi skal tjekke mine resultater. Så for 30 dage siden, der tog jeg altså et billede af min hud. Og her fra siden af får jeg lige et billede her. Og det her billede har jeg taget i morges, da jeg stod op efter mit bad og lige havde brugt mine produkter. Og det er altså et billede her. Og de her billeder, de er slet ikke manipuleret eller noget som helst. Det er bare præcis, hvordan det så ud. Jeg kan allerede starte med at sige, at man kan jo ikke som sådan se mega meget forskel på min hud før og efter. Det som jeg kan se, det er, at jeg faktisk har fået flere bumser i panden. Men det kan der være to grunde til. Den ene grund, det er, at jeg lige har haft menstruation, og jeg ved ikke, hvad det er. Men når jeg får menstruation, så får jeg altså bumser i panden. Og sådan, min menstruation er lige stoppet så. Og mine bumser oppe i panden, de er faktisk også allerede ved at fade lidt væk. Derudover, så kan det også godt være, at min hud den udbryder, fordi at min hud ligesom er i gang med at rense ud. Det er nemlig sådan, at hver gang man starter på et nyt sådan hudpleje, eller hvis man for eksempel starter på aknepiller, som jeg også har været på før hen i tiden, der havde rigtig slem akne, så kan ens hud lige pludselig godt gå i udbrud, og det er altså fordi alle de her urenheder, som ligger inde under hudens overflade, de kommer ligesom ud. Så det skal man altså ikke være bange for, hvis man lige oplever det den første måned i hvert fald. Det ved jeg også af ren erfaringer. Men hvis vi zoomer lidt tættere ind på min hud, så kan jeg se, at porerne op ved min næse, de er blevet væsentligt mindre. Og jeg kan huske, at jeg altid synes, det var så irriterende, at jeg havde den her lidt grynede hud. Det var for eksempel som om, at når jeg lige mærkede på min hud omkring min næse og hernede, så var det som om, jeg altid havde de her sådan hudorme, der sådan stak lidt ud, og jeg var bare sådan lidt grynet. Jeg var ikke bare sådan helt glat og sådan blød. Men jeg føler faktisk virkelig, at min hud efterfølgende er blevet blød. Og det føler jeg også, man kan se. Jeg føler, at min hud ser meget mere blød og elastisk ud. Før jeg begyndte på det her samarbejde med Noye, der vaskede jeg overhovedet ikke min hud særlig ofte. Det er sådan, jeg fjernede bare min makeup og så skyllede jeg mit ansigt med vand. Men nu, der har jeg altså brugt de her produkter både morgen og aften, og det er simpelthen noget af det bedste, jeg har begyndt på. Jeg tror, nu kan jeg ikke engang stoppe med det. Jeg føler i hvert fald selv, at jeg godt kan se, at de urenheder, som jeg havde, de er der stadigvæk, og man kan også godt se, at det er dybliggende. Men jeg kan bare se, at min hudoverflade er blevet mere sådan fin. Jeg føler i hvert fald selv, at jeg kan se. Det er lidt ligesom, at jeg har taget sådan den der smooth og lige smoothet min kind en lille smule. Det synes jeg i hvert fald, jeg kan se. Så ja, det var egentlig mine resultater. Og de er jo bundærlige. I kan se, hvordan de her produkter, de har virket for mig.
Hvis du har set hele vejen hertil i min video og i min vlog, så gå ned og skriv, hvor gammel du er. Det kan fx være, du er 14 år, skriver du 14 år. Det kan også være, du er 21, skriver du 21 år. Jeg synes bare, det kunne være mega sjovt at se, hvem der ser min video, og hvem der ser dem hele vejen til de slut, hvor gamle de egentlig er. Så når du har skrevet det, så ved jeg, at du har set hele vejen hertil, og så vil jeg selvfølgelig gå ned og hardreacte din kommentar. Og så tror jeg egentlig bare, at jeg vil slutte vloggen af her. Jeg håber, I kunne lide den, og jeg håber, I kunne lide mit lille hudindslag. Jeg har jo førhen snakket rigtig meget om akne, fordi det har jeg jo døjet med. Hvis I lige vil have et billede, så kommer det op her. Det var fra juni 2017, hvor min akne var allerværst. Jeg kom på nogle isotretinoinpiller, og hvis det er, I godt vil høre alt om det, så har jeg også lavet en video, der hedder Alt om min akne. Så den kan I hoppe ind og se, hvis det er. I hvert fald så håber jeg bare, at I nåede den her video, og så håber jeg bare, at I får det fortsat godt indtil næste mandag, hvor der kommer en ny video for mig. Så ja, tusind tak fordi I så med, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej!